du lidt med rejampen? Ja, så var der lige en 25 liters regnvand der. Det fylder jeg nu på en lidt større ekstra reserve drikkedunk her, eller vandtank. Jeg har 240 liter ombord, altså indbygget tanke på båden. Og så har jeg 4 styks 20 liters tanke ekstra, hvor jeg så er nu i gang med at fylde den sidste tank her, eller jerrycan-agtig sag. Der kunne nok godt optimeres en lille smule på den proces, jeg er i gang i her. Jeg har lige den her situation et svært ved at ramme hul. Så min plan er at fylde den her ekstra reservetank op. Så går vi lige op på dækket. Og så begynder vi lige at fylde den her ned i de tre tanke, jeg har ombord på skibet. Drikkevand, rent vand. Altså de her 240 liters tanke. Jeg har hjælp. Så skal vi lige en tur på dæk og se om vi kan få fyldt den her jerrycan over på skibets tanke. Følg med. Kommer lige til at stå herovre. Der. Der er skibets vandtank hernede. Der. Stiller den lidt af nu. Men der er vand nok. Jeg fortsætter arbejdet og håber på, at der også lige bliver vand nok til en lille tøjvask. Vi ses!